Velkommen til Bilhuset Køge i Køge Bilby. Her forhandler vi Peugeot. Vi er det smilende bilhus, hvor kunder, biler og medarbejdere smiler. Vi er klar til at tage dig i hånden og give dig en god service i salgsafdelingen. Værkstedet. Klargøring. Eller vores udlejningscenter. Vi glæder os til at se dig. På Tangmosevej 95 i Køge Bilby.